Det danske sprog er under konstant udvikling, og for 10. gang har Dansk Sprognævn og P1 kåret årets ord. De nominerede ord var ord som bitcoin og kvotekonge, men vinderordet blev kvindelandsholdet. Det har også været et stort år for kvindelandsholdet, der spillede sig hele vejen frem til finalen ved EM. Og så håber jeg, at 2018 bliver et fantastisk år for kvinderne og for sproget.